Halløj. Derfor skal jeg spille Happy Wheels, hvis I ved hvad det er. For YouTube, der skal jeg ikke på. Jeg loader lige sangen og det. Man. Slå den. Så ingen lyd på. Nej, jeg skal spille noget som... Okay. Lol. Jeg skal lige prøve. Lol. Nu var jeg ikke så dum. Så prøv den. Eller nyeste. Nej, ikke spring i luften. Ikke spring i luften. Hvor er vi væk? Nej. Ja da. Så er lige døde lidt. Det var sådan sjov. Den var ikke sjov. Ikke lige der. Det gjorde rigtig ondt. Nej, ikke igen. Nej, ikke spring i luften. Ikke. Ja, som den så lige gjorde der. Meget blodigt spil. Ja, nu flyver vi bare igennem hele. Nu skal jeg faste. Okay, der døde jeg. Ekstra minutter. Den er faktisk rimelig sjov nok. Det her spil det er rimelig sjov. Jeg dør. Pile. Au. Det er lol. Sæt. Hav. Den her kan man sgu da ikke klare. Nej. Fucking væk. Au. Gå efter hovedet. Det gør mega ondt. Drikke bajer. Faste. Okay, man kan ikke klare den her. Selvom jeg kommer forbi målet. Siger jeg skulle da bare købe udvendt. Okay, der skal man ikke være ham der. Der skal han være. Nej, du var sgu heller ikke ham der. Nå, det er nok gider ikke. Det er bag race. Eller jeg skulle lige lade. Ja, hvem kommer først? Det er i hvert fald ikke lige mig. Jeg købte noget til. Nå. 2 sekunder. Undskyld det før, men jeg skulle lige hunde i noget. Nej, ikke race. Nej! Mig vil ikke dø. Baby. Nej! Mig dør aldrig. Ja, mand. Nej! Nej! For satan. Nu er jeg lige kommet så langt. Nej!
Undskyld, hvis jeg smasker. Det er fordi, at jeg lige sidder og spiser. Kom så, ned med. Ned. Nej, så rammer jeg ikke. Der døde jeg. Open give. Her. Den er god. Der er lige virusen. Jo. No, no, no. Yeah. Nej. Ej. We're gonna die. Hov. Dejligt. Okay, der døde jeg. Nej! For en øvbøv, mand. Undskyld, at jeg bander. Den er sgu ikke for den. Den er bedstemor for den.
Måske er det fordi, at man skal være ret tykke bær. Det var sjovt. Ja, man. Okay. Fucking psykopat. Man skal ikke lande der. Men, lige meget. Hvis jeg ikke gerne vil se fjernsyn derhjemme på computeren, og I tænker, nej, hvis I nu ikke har et fjernsyn, og I siger, jeg kan ikke se fjernsyn, fordi min mor hun ikke gider betale ind for Viaplay eller sådan noget, så kan du bare gå ind på UC.tv. Kommer du ind på den her, så du opret bruger og sådan noget, det koster så penge. Så er det bare live tv. Og så kan du så lige vælge kanal her, hvis du lige gider krav her. Og så går du videre. Så kan du se, hvad der står. Og vi ses. Hej.